Vi fandt frem til Varmepumpe-Tech via nogle af vores venner, som havde købt varmepumpe via Varmepumpe-Tech, og de har været rigtig glade for deres, og derfor så var det nærliggende for os også at gå samme vej. De kunne levere hurtigt, god service og god kvalitet, så derfor gik vi også den vej. Det var nogle af de første, jeg havde kontakt med, og de virkede meget fornuftige og meget rare at snakke med, og så prisen var der så også fornuftig. Vi ville skifte til en varmepumpe, fordi vi førhen havde oliefyr, hvilket var meget dyr i drift. Så derfor valgte vi at skifte til varmepumpe, da det er en billig og grøn løsning. Jeg fik dels en god forklaring over telefonen, og fik samtidig tilsendt materiale med specifikationer og vejledninger og billeder og så videre. Så jeg følte mig tryg, og at jeg var i gode hænder. Ja, det har jeg da aldrig nogensinde fortrudt. Jamen, lyden den hører vi aldrig, fordi at, den kører stille og roligt. Og ja, den siger næsten ingenting jo. Så vi er godt tilfredse. Jeg fandt frem til Varmepumpe-Tech, fordi jeg har en bror, der havde fået et anlæg over fra firmaet. Fordi jeg fik forskellige oplysninger om, at det virkede, og det var, som det skulle være. Udover pris og leveringstid, så var det også afgørende, at vi kunne bruge en lokal leverandør, så derfor valgte vi Varmepumpe-Tech. På 11 måneder, kan jeg sige, der har jeg brugt til varmepumpe, opvarmningen af et hus på 200 kvadratmeter, samt varmt vand har jeg brugt 5.000 kW. Servicen efter købet har fungeret ok. De spørgsmål, jeg har haft, og de ting, der måtte være, det er blevet henholdsvis rettet og besvaret. Jeg anbefaler Varmepumpe-Tech.